Was geht noch? Listen, Daddy is a good friend of mine. It was a misunderstanding. Hey! Den hele tiden kommer hele tiden ud i situationen. Lorte situationen. Our problems with your cousin. I told you to stop. Now it's too late. Ach, skal vi fandme smadre ham nu? Okay, højklik. Okay. Jeg tror, jeg allerede ved det. Oh, whoa, what? What? Okay, spændende. Så det er at kunne... Au, for satan! Hvordan blokker man? Jeg dør jo af det her. Okay, så space var det. Det var godt, du lige fortæller mig det, ikke også? Fuck af. Du er meget nemmere at slå ihjel, hvad fanden? Du svarer ikke igen. Come on. Beat up. Au, for satan. Sådan der. Væk med dig. Fuck af. Lad min fætter være, mand. Come on. Nede med dig, mand. Kan jeg teabag ham? Nej, jeg kan ikke teabag ham. Teabagged. Kom der, det kan du. Kom og redde ham nu. Tykke fætter. Fine. Fucking lawn sharks, man. If one more of these gangsters tries to... Shithead, here's Darden. Holy shit, han har... Over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good. Han havde en gunman. Okay, man kan komme ud derfra. Jeg skal skynde mig. Han er ved at flygte. Kom nu for helvede. Kom nu, Roman. Dit fede dyr. Selvom du er min fætter, så kører du fandme... Så er du fandme langsomt. Not any longer. Me and you, Nico. Me and you are going to show them fucking dirt and smashing my fucking stuff. Who does he think he is? Shit. Petty opinion hood. If I wanted to buy a stolen TV, I'd go to Darden. Who does he think he's fucking with? Balik Enterprises, that's who. We're going to the top, Nico. The top! For now, let's just try to survive, cousin. Jeg ved godt, at man kan bruge space til... Til handbrake'en. Er der ikke bedre muligheder? Tænker jeg. What? Er det en forkert? Det var en fucking forkerte, mand. God fucking dammit. Åh nej. Jeg har ham stadigvæk på kornet. Fuck. Ja, jeg prøver. Prøver ligesom. Ja, hvad fanden tror du, jeg gør? Shit! Hvor lige går galt det der. Fuck. Men den her bil her. Okay, det var meget sweet move, det der. Der var du, mand. Lille lo. What? Hvad fanden kørte jeg ind i, mand? En pæl? Goddammit. Kom nu væk, mand. Ja. Jeg har en person, jeg skal have fat i, mand. Det går pænt langsomt, det her. Hvad jeg skal præcis? Shit. Skal jeg køre ham ned, eller hvad fanden? Det fik jeg ikke rigtigt. Nå, okay, nu ved jeg. Okay. Skal bare efter ham. Hvor fanden er han? Et eller andet sted herovre. Come on, løb nu hurtigere. Der er du. Et eller andet sted. Your cousin owes us money. Shit. Oh shit. What? LOL. Oh shit. Fuck, jeg vil dø, mand.
Really? Og så falder han ud over. Great. Det er ikke lige sådan, jeg havde forestillet mig. Og så kom vi ud af hospitalet. Åh, fuck. Special cone. Så jeg fucker mig lige selv op. Ja, jeg vil gerne lige prøve igen, tak. Hvor fanden er han hen? Han er derhen. Okay. Gangsters. Gangsters, hva'? Det er gangster-kvarteret, det her. Store, fede gangsters. Ligefrem. Åh, skal jeg til at gøre alt det her igen, mand? Kan jeg komme videre, tak? Sådan der. Dø sgu da. Au, for satan. What? Jeg blokkede sgu da. What? Det fatter jeg ikke noget af det der. Sådan er jeg væk med dig. Det er ham her, han er meget nedover og så slår ihjel. Så han gør ingenting. Ham kan jeg bare blive med at spare, hvad hedder det? Slået på. Okay, så den måde, der blokker man. What? Okay. Graphics. Yes. Ja, kom videre. Skal jeg efter ham der? Så hurtigt som muligt. Og du er nødt til at løbe lidt hurtigere, mester. Jeg kan simpelthen ikke arbejde med det der. Han kommer for langt foran. Det er ikke særlig godt. Kom så. Løb nu for helvede. Ja, du er såret, men altså. Vi kan ikke bruge tid på. Og nu ved vi i hvert fald hvor hen han er på vej. Ja, det siger du jo. Men lad nu lige, lad tiden lige sige an, ikke også? Altså. Og det var sweet drift, det der. Sådan der. Det er sådan, det skal fungere. Og så kørte du ned ad der i stedet for. Okay. Men det fattede jeg ikke noget af før. Og der er jeg ligesom mistet ham. Han kører satan hurtigt, han gør. Godt. Nice. Nice swing. Jeg lige fik lavet det. Fuck af. Hvad er det jeg hører på os? Det er noget lort. Mange tak. Vi hører det godt. Yeah. Drifting. Eller drifting. Eller dubstep musik. Woohoo. Oh yeah. Nu kommer jeg med min kammerat her. Spiller dig ihjel. Oh fuck. Dumme. Og så kører han op der igen her. Nej, det kan du nok ikke, men altså. Nu skal jeg op og fære ham her, og nu skal jeg prøve at se, om jeg ikke kan fuck. Lad være med at fuck det her op her. Så det er noget med, at jeg skal prøve at dodge hans moves. Den her gang her. Uden at selv at blive dræbt. Det ville måske være en god idé. Okay. Tap space to judge. Okay. What? Sådan der. Ha! Nu har jeg fucking kniven. Så har du kraftet med lærerne, mand. Så. Nu knifer vi dig. Knife. Fuck. Fuck af. Så kan du sætte med lærerne, mand. Og så kan du lige få det sidste step. Sådan. Bitch. Dø.
Bluff, bluff, bluff. Så har jeg sat min kniv. Det er sygt. Så kan jeg skifte den frem og tilbage med mit mouse wheel. Okay, sweet. Sygt, sygt. Hvad fanden bare kom an, mand? Nu har jeg en kniv. Vælg noget, eller hvad? What? Hvad sker der for benet? What? Okay. Lol. Det var noget af et sjovt ben. Nope, det er han ikke. Drive back to the depot. These bruises are starting to pain. Så er det bare tilbage nu. Ha. Fan, man. These men, these Shylocks like Darden, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian. Bulgari. Fucking taxa, man. He live on the Adriatic. Believed I owed him money when I did not. It made my life impossible. There was no avoiding him. Did you deal with him like you did Darden and Bleeder? He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here. And to see you. Uh-huh, so the defa. Of course. We will have no more problems from now on, cousin. It is all plain sailing straight to the top for you and me. We will see if things are that simple. Jeg har en eller anden fornemmelse om, at der bliver nok noget arbejde indtil toppen. Indtil da. Nå, lad mig lige få sat ham af her. Således, således. Og jeg tror, at jeg også vil stoppe for nu. Good og grønner. For denne session her. Ja, nu kører jeg lige ind her til siden her. Sådan der. Så kan I komme forbi. Så tak fordi I fulgte med. Det har været sjovt indtil videre, og jeg glæder mig til at optage mere af det her Grand Theft Auto for jer. Husk at leave a like, det hjælper rigtig, rigtig meget på kanalen. Subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det, og bliv en gutter mand eller gutterinde i dag. Og ja, det var vist det. Det var Spørgården her, og vi starter med senere, gutter og gønner. Bye! Måske kan du få en spærre, ja, ja, ja. Jeg føler mig ikke helt så godt spærre, hvis hun gør det. Please don't, please don't. Fuck! Nu har jeg meget enhed her, mand. Jeg skal jo ikke gerne imponere hende, mand. Kom så, kom så, kom med et hat. Giv mig styrke.